Niklas, Kasper, Tanner og Stokke er klar på et nyt LO-tog. Tap, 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 du kan ramme. Det bliver til 4 hovedskud. Niklas, Kasper, Tanner og Stokke, vi inviterer Daniel med som ekstra lille passager. Nu er de 5, som skal afsted. Vi klatrer op i facit til 7, 8, 9 og 10. En eventyrlig elogregn med Mads som gæst. Niklas, Kasper, Tanner og Stokke. Tanner har en ekstra ven. Jonas kan ikke ramme, men han skal med på elojagt. Niklas, Kasper, Tanner og Stokke har tid til 2 ekstra games. Så bliver det 6, hvis du kan tælle, og 7, hvis Lars vil få lov en lille mor. Niklas, Kasper, Tanner og Stokke har tid til 2 ekstra games. Så bliver det 6, hvis du kan tælle, og 7, hvis Lars vil få lov.